den turnering. Det er ikke, om der lige skete en fejl eller to. Nej, det man faktisk husker fra de turneringer, det er den stilling, som publikum de skaber til en. Den er i for evigt minde, og jeg løber ikke af, det er der for altid. Så lad os skabe et fantastisk minde i dag til alle dansere. Og vi står her på Operascenen. Og vi skal se jeres karakterer, og de er 10, 10, 10, 10, 10, 9 og 10. Tillykke med. Vinder kommer for finalen 2024. Med vinder af 5.000 kroner.